Bangs, fremstillet af familien, fyldt med frugt, drevet af naturen. Hver historie har en begyndelse, og vores starter i 1878 i et arbejderkvarter i København. Her stod Christian Vad Bang i sit lille køkken og kogte marmelade. Kun med modne frugter, kun med sukker. Og frem for alt med omhu. Hans marmelade var ikke bare sød. Den smagte, som om den var lavet med hjertet. Og ud af de beskedne omgivelser voksede en familietradition frem. I generationer har vi holdt denne ånd i larve. Vi er stadig familieejede. Stadig rodfæstet i håndværket. Og vi fylder stadig hvert eneste glas og hver eneste flaske med så meget frugt og så meget ærlighed, som vi kan. Men nysgerrigheden har altid været med os. Vi har altid blandet tradition med nye idéer. Og den nysgerrighed blev til vores økologiske ingefærshots. Små, kraftfulde flasker, lavet af økologisk ingefær og frugt. Uden kunstige tilsætningsstoffer. Kun det, naturen giver os. De blev hurtigt en favorit blandt dem, der ønskede noget naturligt, enkelt og opløftende. Kort tid efter kom vores økologiske limonader. Friske, sprudlende og fulde af smag, skabt til den moderne gane. Lyse, livlige, frugtige. I dag er de en lige så vigtig del af historien som de marmelader, hvor det hele begyndte. I dag drives virksomheden af den næste generation. Vi vokser videre med samme omsorg, samme kærlighed og samme kreativitet som altid. Med 12 unikke marmelader, flere varianter af ingefærshots og 3 økologiske limonader. Nyt i hele Europa og i stadig flere lande verden over. For os har det altid handlet om at gøre tingene på den rigtige måde. Med naturen, med familien og med en dyb kærlighed til smag og tradition. Bangs, fremstillet af familien, fyldt med frugt. Naturens saft og kraft.